Velkommen til Uruguay, lige nord for Argentina. Fantastiske vine på Tanatruen og Alvarinho fra Spanien. Det er vine, som godt kan lide ild. Det er vine, der godt kan lide grill. De får os til at tænke på sommer og kød. Uruguay er landet, hvor der er flere køer, end der er mennesker. Det er noget helt nyt. Prøv det. Det er også elegant. Det er ikke tungt.